forår, det er... Det er en god tur! At man kan plukke vintergækker! Nå, det er den rigtig pæn. Ja, de er pæne, når de er åbne. Ja. De skal helst være lange. Ja, stiftene de er gode at være lange, for så kan man nemmere putte dem i en vase. Ja, en meget fin vase. Hvad laver I i min have? Nej! Det der er min blomster! Det jeg elsker forår, det er... At man kan klatre i træer! Nogle folk får ikke blomster på deres grave. Derfor kan du bare gå ned på kirkegården og gøre det. Den her skal have en blomst. Den her skal have en blomst. Min blomst. Den her skal have en blomst. Og så skal den her også have en. Så bliver de også lidt glade. Man kan plukke blomster. Krokus er så pæn. Ja, men jeg kan også godt lide arantis. Ja, jeg kan lide tulipaner og alle blomster. Man kan lave en gipshøne. Man kan tage skoven. Der er intet vand, der er for koldt. Man kan læse avis udenfor. Man kan spille krokket. Så er der ude din tur. Yes. Skål. Man kan slappe af i solskinnet. Er det lidt for hårdt på øjnene? Ja.